Hej igen. Mit navn det er Carl fra Carls Kicks, og i dag der har vi taget endnu en reaction video med, hvor vi reagerer på sneaker TikToks. Det har jeg synes var sjovt de andre gange, så nu gør vi det endnu en gang. I dag der skal vi reagere på alt muligt random, så jeg ved ikke hvad der kommer i dag, men jeg håber det bliver sjovt. Okay, den første det er en, der coinflipper med et par Jordans. Nu skal jeg lige lytte godt efter, så jeg lige kan høre, hvad han siger. Okay, så de laver coinflip for et par Jordan 3. Jeg tror, det handler om prisen her. Så fik han den billigere. Det er faktisk meget griner måde at gøre det på, hvis man er uenig om prisen. Lad os nu sige, at man sælger et par sko til 2.000, og den anden vil give 2.300 eller sådan noget, man ikke kan blive enig. Så siger man, okay, 50-50. Vi laver et coinflip. Det har jeg set før til sneakerbanken, og det er sygt grineren. Fordi, altså, så er der en, der vinder i hvert fald. Og så kan man ikke... Skal man ikke stå og diskutere så meget. Det er meget fedt. Hurtig handel. Altså, jeg troede, at jeg havde en lille sneakersamling derhjemme, men det der, det er jo fuldstændig vanvittigt. Og det er jo ikke bare et eller andet random, det er jo de dyreste. Det er jo lige før, hun må arbejde i en eller anden sneakerbutik, for at man kan få så mange der, medmindre hun bare tjener kassen. Der er jo for 1 million kroner sko der. Okay, så ligner det, vi er i gang med en lille restoration job her. $60 fra eBay. Der har jeg faktisk også gjort en gang. Købt nogle Jordan 4, dengang de ikke var så populære, for 300 kroner, som hænger op i vinduet. På helt ny Jordan 4 med boks og alting fra 1999. Og det er virkelig sjovt at gå på eBay nogle gange og så søge på de der auktioner, der er. Fordi hvis man sidder og byder på et tidspunkt, hvor der ikke er så voldsomt mange mennesker online, så kan man altså nogle gange få nogle rigtig gode steals. Hvis man så er lidt kreativ og lige giver dem en rens, nogle nye snørbånd og noget maling, så kan du også altså finde nogle gems derinde. Man skal også passe på, fordi der er mange ting på eBay, som jeg synes er rigtig dyrt. Men tit i auktionerne kan man få nogle ret gode ting. Så det er et lille tip, hvis man vil ud i noget sjov sneaker restoration, eller fylde en samling op med et eller andet griner, så er eBay rigtig godt. Jeg har prøvet at lave sådan noget sneaker restoration før, hvor man skifter såler. Det er bare svært. Jeg har så meget respekt for dem, der gør det. Sådan, at det er virkelig en kunst. Det ligner da ikke, den passer. Vildt nok, at der er så meget. Det ligner slet ikke den samme størrelse. Okay, han får det faktisk til at se meget pænt ud alligevel. Shit, man. Det er blevet pænt. Så er der en, der fjerner creases. Der har vi jo prøvet i en af vores videoer. En af vores tester TikTok-trends. Det kommer til at virke meget godt. Lad os se, hvad hendes resultat er. Og der skal man altså passe på, selvom det er ægte læder, og læder ikke brænder, så skal man altså passe på, at man ikke kommer til at lave brandmærker i læderet. Det er virkelig vigtigt, at man lige passer lidt på, men det kan faktisk klare ret meget varme. Jeg tror engang, jeg har prøvet det på et par af mine sko derhjemme, hvor jeg kom til at ramme sålen lidt for meget. Hvor jeg kom til at smelte en lille smule af sålen. Det var ikke, fordi man kunne se det så meget, det var okay. Men man skal virkelig passe på, når det er, at man laver det derhjemme, især på plastikdele og sådan noget, som kan smelte. Shit, det er også bare for en flex, den der, mand. Han har sikkert i sit hoved tænkt sådan, at det her det bliver meget sjovt, men jeg tror, at han også har tænkt, at det var for lige at flex, hvor mange sko han har. Turbo Greens også, Low Travis. Shit, han har mange fede. Shit, det er også en fedt sneaker room, han har. Kunne det ikke være sjovt, hvis han bare boede hjemme hos sin mor, og bare sådan ikke betalte husleje, så han bare brugt alle sine penge på sneaks og sit sneaker room? Shit, en distort lyd, han har fået på, mand. Air Forces, Mid, Chicago's, Obsidians. Obsidians er jo fede nok. Hvis du er pige og går op i sko, og du har et par Obsidians, så er du sådan ret top tier. Det er meget nice. Hvide Air Force kan du ikke gå galt i byen med. Og så var der et par Mid, Chicago's. Det kan gå okay, hvis du har nogle baggy jeans til. Så han havde nok ment det lidt som et diss til de piger, der siger, de sneakerheads, og så kun har 2-3 par sko. Men jeg synes nu, de var meget fede. Jeg er spændt på at se, om han kan lave sålen hvid igen, fordi det har jeg faktisk problemer med. Når folk kommer ind med Yeezy sådan der på Nike-sko og sådan noget der kan man godt, hvis nu sålen den er blevet gul med tiden, så kan man godt fjerne det gule på gummiet her. Det har jeg rigtig god erfaring med. Men på Yeezy har jeg virkelig svært ved det. Nogle gange så har jeg lavet de der Yeezy-læg i 2-3 dage i sådan en icebox, jeg har. Og det koster bare sygt mange penge i strøm, men jeg har virkelig nogle gange givet det et forsøg. Og de er bare ikke blevet pænere. Så hvis ham jeg kan lære mig noget, så vil jeg da være glad. Hvorfor putter han skotræ i, mens han renser dem? Det havde jeg nok gjort efter. Han spildt. Altså, de er blevet meget pænere, vil jeg sige. Både sålen og overdelen. Og så lige en tur i vaskemaskinen. Ja, tak. Okay, det kan være han... Det har jeg også, det der. Altså, jeg synes bare, jeg har prøvet den der icebox før med Yeezy rigtig mange gange. Hvor det ikke er blevet godt. Altså, den viser han så heller ikke. Det er nok, fordi der ikke rigtig var sket så meget. Så man fik ikke lige lov til at se det sidste. Men... Det er virkelig svært at få det ud af den der sål der, fordi den er gul helt ind igennem. Og fordi den er lidt gennemsigtig, så skinner det bare igennem det gule. Så altså, det er... Lige snart Yeezy er blevet gul, så er der ikke noget at gøre. Man må bare gå med dem, som det er.
Det lyder meget basic, det han sidder og fortæller. Shit, syningen er skæv, mand. Men altså, man kan ikke, når man legit tjekker sko, så sige, at der skal være et registration mark der, og at syningen lige skal gå derop og sådan noget. Fakes i dag er så gode. Man kan næsten ikke se forskel. Altså, det kræver, at du sidder med UV lights, og det kræver, at du har... Altså, det kræver næsten, at du har et par ved siden af, som du ved er ægte med kvittering fra Nike, som du kan sammenligne med. Så kan du godt tit se forskel, men det er ikke ret meget. Det er en 3-4% eller sådan noget. Og det er, der er så mange mennesker, der bliver snydt på det her. Så skal man altså virkelig passe på med. Det lyder også som om, at han sammenligner med nogle rigtig dårlige fakes, hvis det er. Hvis du køber et par af de der rigtig gode fakes, så er det samlet kvalitet sammen alting. Nogle gange det er lavet på samme fabrikker. Der er næsten ingen forskel. Hard to wear sucks. Jeg tror, vi har set den her i en video engang. Det er det der, hvor han lige folder op ned. Ja, jeg vil også give ham ret, eller hende ret. Det ser pænt ud, når de sidder sådan der. Kan også se pænt ud, når de sidder helt op. Det synes jeg er sådan et preference choice. Så har vi en, der har restaureret på gamle Jordans. Hvad siger han? Shit, de er færdige. Det er ligesom de fire, jeg har. Det er præcis det samme. Hvis man vil gå i dem, så ser det sådan der ud. Ser så sjovt ud. Som sagt, så har jeg virkelig meget respekt for dem, der fikser sådan nogle sko der fra bunden af og laver nye såler på og sådan noget der. Det tager så lang tid. Det ser altid let ud i videoen, fordi det er jo professionelt eller nogen, der har prøvet det mange gange før. Men det tager virkelig, virkelig, virkelig lang tid. Og jeg gør det ikke personligt, altså nede i forretningen, også selvom folk gerne vil betale for det. Det tager 100 år. De ser faktisk clean nok ud, sålerne, i forhold til, de var fra 1990. Han er altså imponerende nok, ham her. Bart cement, det har jeg prøvet at bruge for. Jeg kan huske, at jeg havde en kunde, der havde prøvet at lave det selv, så han havde importeret den der lim fra USA. Og så havde jeg bare fået lov til at få den, fordi han ikke selv brugte den. Men det skulle være en af de bedste lim til at fikse sko med, men du kan ikke få det i Danmark, desværre. Jeg synes faktisk, det var ret svært at få ting limet fast med det der Bart cement, fordi det er sådan noget med, at du skal rense ordentligt ned, så skal du lade det tørre i 20 minutter eller sådan noget, den stil hver for sig, og så skal man sætte det sammen igen, og så sidder det bare fast. Og når det så sidder fast, så sidder det rigtig godt fast. Altså det kan virkelig holde til meget. Og nu maler han også. Angeles, ja tak. Ja, det er godt nok blevet pæne. Det er virkelig godt arbejde, det der. Jeg har så meget respekt for dem, der laver sådan noget. Han er dygtig, ham der. Jeg har ikke set ham før. Det er ikke en, jeg kender. Tak fordi I så med i dagens video. Det var virkelig sjovt at lave. Hvis I synes, det var nice, så smid lige et like på videoen og eventuelt en kommentar om, hvad I synes. Fordi så ved vi, om vi skal lave mere af det. Hvis du ikke allerede følger kanalen, så smid lige en subscribe også, så du altså får de nyeste updates fra os. Vi laver videoer hver eneste søndag næsten, så der kommer meget mere content ud i fremtiden. Og ellers så vil jeg bare sige tak fordi I så med, og jeg glæder mig til at se jer til næste video. Ha' det rigtig godt. Hej.